Hej, det er Van Gak. Jeg står hernede i mit lidt rodet lager her, der er ved at blive lavet om, og samler nogle ting op, fordi jeg skal op og handle med den landsby, jeg har oppe i mit højhus. Jeg skal blandt andet have en masse rådden kød med, fordi jeg ved, at jeg har nogle gejstlige. Jeg har handlet med dem før, så det er ikke sikkert, de vil handle. Så ved jeg, at jeg har nogle landmænd, så jeg tager nogle kartofler med, noget hvede, nogle gulerødder med. Så har jeg en slagter, og så har jeg en del, som har brug for noget papir. Så det laver jeg lige noget papir her. Og på den måde, så vil jeg kunne handle mig frem til nogle emeralder, eller smaragder, som det hedder i den danske. Der er mange andre ting, vi kan handle med, men nu tager jeg lige nogle af dem her med op. Vi vil helt sikkert støde på nogle landsbyer, som ikke vil handle med os. Jeg har en vandelevator herop til den øverste etage, eller den næste øverste etage er det faktisk. Heroppe er mine landsbyer. De går rundt på en kartoffelmark, og det var fordi dengang jeg kun havde 2, der er bare det, at de kunne give hinanden mad, og en af dem var en landmand, så kunne de selv blive den størrelse, de nogle gange har. Nu går jeg lige udenfor og viser jer, hvorfor jeg har en landsby heroppe på toppen af mit hus. For heroppe er der en masse døre, og der er det der lille glasbord. De døre er hele vejen rundt, og så er der nogle kasser herinde i. Det er altså min jernfarm, fordi der er nok landsbeboere her til, at de har brug for en beskytter en gang imellem. Og de kommer sig herinde i, og de falder ned i det rør, du kan se herinde i midten. I det rør her, der vil der falde nogle beskytter ned en gang imellem. Måske vil vi kunne høre det i løbet af den tid, vi går heroppe. Men nu skal jeg til at forhandle. Han vil ikke forhandle mere papir, det har jeg gjort før. Vil han forhandle mere papir? Ja. Og så kan jeg få en smart ud af det. Og nu mangler jeg lidt plads, kan jeg se på det hele. Hvad med ham her, den gejstlige her? Han vil ikke forhandle. Hvad med ham herovre? Han vil heller ikke forhandle læder. Han vil forhandle læder. Så kan jeg se, om jeg kan komme med noget af mit læder her. Ja, det kunne jeg godt. Og så skal jeg se her, var der en mere her. Den har jeg prøvet med. Nej, ham har jeg ikke. Han har ikke fået papir endnu. Og det var en landmand. Det vil han gerne have. Som du kan se, så har jeg forhandlet en del med dem. Og derfor er det ikke sikkert, at der er så meget at komme efter her. Og hvad med ham her? Vil han have noget andet? Jo, han vil gerne have kartofler. Så kan jeg lige samle et par kartofler med. 13, 14, 15, 16, 17. Kartofler havde jeg her. Jeg har lige brug for en mere. Og de samler dem selv op, kan jeg se. Det var irriterende. Han går selv rundt og har planter nu. Og der var en, der ville have haft uld her. Jeg mangler altså lige at forhandle lidt. Som du kan se, så har jeg forhandlet rigtig, rigtig meget med dem. Så derfor er der ikke så meget at komme efter. Der var lige en, der gerne ville have en masse der. Det var rigtig godt. Og kartofler, der var en kartoffel derovre. Ja, han vil gerne for 16. Så vil han gerne have en smart. På den her måde, så kan man få en del smarter. Jeg har faktisk nogle stakke af dem. Det er især rådden kød. Jeg har forhandlet for en smarter. Og jeg behøver ikke at plante herude, fordi det gør de for mig. Landsbeboerne. Men jeg går lige lidt rundt her og ser, om der er flere, der gerne vil have noget. Der var der en, der gerne vil have papir. Og her. Så nu har jeg heller ikke mere af det. Til at forhandle i hvert fald. Som I kan se, så er der her nogle flere ting, man kan. Og især de her gejstlige, dem er jeg ret glad for. Fordi herover der kan man købe enderøjer fra dem, eller enderejs. Og det er altså en af de ressourcer, som er rigtig, rigtig rart og nemt at kunne få fat i. Her er der en slagter. Se om der er et eller andet, han gerne vil købe. Ja, han vil gerne købe kul. Og her. Jeg tror, jeg har været rundt til at se de gejstlige. Er jeg heldig, at der er nogle af dem, der gerne vil have rådden kød? Jeg har virkelig, virkelig solgt meget til dem. Jeg tror, jeg har solgt mindst en fuld dobbeltkiste til dem.
så jeg kan godt forstå, at de ikke vil have mere. Der var der en, der ville have lidt. Så mit råddenkød, den bliver altså ved med at være noget værd her. Det er måske den bedste handel overhovedet for alle parter, den her. Og så kan jeg komme af med alt det rådne kød, jeg får fra min farm. Og jeg kan få smarter i stedet for. Nu hopper jeg lige ned. Jeg har en stige op her, og det er fordi, jeg vil gerne kunne skubbe dem ned på et tidspunkt til etagerne nedenunder. Der er vist ikke så meget mere at forhandle lige nu. Jeg kan se på det, at jeg skal have kul med op næste gang. Og uld. Og jeg har masser af uld. Vi ser herovre, jeg overvejede at lave sådan en kant rundt og smart og hele vejen hernede. Og den her etage, jeg overvejede at lave til en etage, hvor der kun er landsbyboere, som jeg har handlet med. Jeg kunne også overveje at smide dem til neder, de her landsbyboere. Men her, nu har jeg fået en smart blok mere, så kan jeg lige lave den. Jeg fik faktisk 2. Det var godt. Og så kunne jeg sætte den i min væg herovre. Og der. Og så til sidst, så kan det være, at jeg har en kant hele vejen rundt her af smart. Jeg håber, det var inspirerende det her, hvordan man kunne lave en landsby, kombinere en landsby og en jernfarm. Og vi ses i en senere video. Hej.